Og nu, kære seere, er det tid til Boomerang. Nu skal vi besøge Bedrock og familien Flintstone. Bliv hængende. Boomerang fortsætter lige om lidt. Og nu er det tid til byens smarteste kat. Det er Top Cat. Fjenden, jeg er en ussel og ubarmhjertig sjæl. Et koldt, hjerteløst monster. Så, der er ingen, der vil pulverisere min lille skattebas. Se ondskaben i øjnene med Dog Dodgers. Fra mandag kl. 8, kun på Cartoon Network. Rumkadetten. En modig og pålidelig assistent til kaptajnen. Hvorfor skulle du også forlade mig? Jeg var jo nødt til at gå på toilettet. Hans respekt for sin leder kender ingen grænser. Men vi ser aldrig ordentligt. Kaptajnen trådte i en hundelhem. Dog Dodgers. Fra mandag kl. 8, kun på Cartoon Network.